Okay, hey, få lige flæsken hernede, tak. Sådan. Velkommen til videodagbog på Sydvestjyllands Efterskole, dag 3. Nu står vi så her lige uden for Krea, og vi skal ned og se, hvad de laver hernede i det kreative værksted. Der er en herinde. Hej. Hej Maria. Hvad er du i gang med at lave? Jeg laver kostymer. Ja, hvad er det, nogle bukser eller sådan noget? Ja, det er sådan et sort sæt, og så maler jeg sådan noget selvlysende farve på, og så bliver det helt mørkt, og så lyser kun sådan det der, jeg maler. Okay, vi så noget ind til dekoret, der er herinde, så skal vi ind og se, hvad vi laver. Ja, det er jo et meget spændende kor, vi har herinde. De laver ikke en skid. De er her ikke engang. Hvis du skal beskrive den her musical med et ord, hvad skal det så være? Spektakulært. Smart! Fantastisk. Sammenhold. God. Nu står vi uden for hallen, og herinde i hallen, der er alle teknikerne. Hvad synes du om det her med musical? Altså, det der er meget hyggeligt. Ja, hvordan er det at være sådan en tekniker og skulle styre al lyden? Stille og roligt, var. Ja. Kan I godt nå at blive færdige? Altså, lige indtil videre har det været stille og roligt, men det tror jeg kommer til at få travlt om lidt. Tror du, vi når det til på fredag? Ja, det er sikker på. Det, med de elever, vi har, så kan det ikke gå galt. Altså, de er bare så fantastiske, så det forventninger er helt i top, og det bliver garanteret et vanvittigt spændende oplevelse for os alle sammen. Hvad synes I egentlig sådan om folks indsats generelt? Altså, jeg synes, vi klarer det, altså... Vi styrer showet altså, for kraft. Hvis Birthe, hun gad at give os lov, så, altså, så klarer vi det hele selv. Altså, de andre holder os sygt meget nede. Ja, altså, de ser slet ikke vores talenter. Jeg mener det. Hvis vi fik lov... Det pisser mig af. Jamen, det gør det fuldstændig. Mig. Vi tager det der. Jeg synes bare sådan, folk er sådan lidt har skuffet lidt, fordi at det er blevet sådan meget... Altså jeg føler kun, det er sådan mig selv nærmest, der kan finde ud af det. Altså Tumu, han kan lige overhovedet ikke finde ud af at tælle ind, altså han sejler, og det tager pisse lang tid, og det er sådan... Det er bare træls at kigge på, og så spille konstant, det er humme træls, eller ikke? Det er, der er ingen, der har noget orkesterdisciplin overhovedet. Altså jeg føler vel, det er kun når jeg spiller, at det sådan fungerer rigtigt. Så det er sådan lidt... Altså, jeg synes, det er super ærgerligt, at folk ikke lige har kunnet tage lidt mere seriøst, sådan at... Og at, altså, det fungerer bare ikke rigtigt. Jeg tror ikke rigtigt, vi når det sådan. Okay. Jamen, det er det, der gør det lidt lort, fordi at der er bare ingen, der kan finde ud af det. Forhold til for mig selvfølgelig, fordi at de kan ikke spille i takt. Når jeg sidder der og spiller, så de sejler rundt. Og især Bundgaard, fordi han er lidt guitarist, og han skal være der hele tiden. Han er der bare aldrig. Han sidder altid bare og drikker sodavand, eller tjekker Facebook, eller andet. Retter hår, han gør bare, han faktisk.